gerne have lidt julegrøn. Ja. Nu skal du have sten, du skal have sten. Åh ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Er vi klar? Det kan et par grønne nok i stand, og de står om næsten den i ring. Men! Er vi klar? Nu sponger vi os i benene! Op og ned benene! Op med sig! Op! Han er ikke op! Ja! Så kan den, hvis I ikke holder op. Når katten kommer, skal det langt vist op. Så går vi den anden vej, julemand. Ja, vi skal løbe hjem jo. Men... Så er jo alle rundt, og det er så bare. Her. Og så bare. Vinder sig og har et par gange.